Gud ved, om det virkelig er mere mellem himmel og jord. Der er så mange ting, der undrer en. Hvad er ånder for noget? Findes der spøgelser? Findes der engle? Og hvad er det for noget? Kan alle mennesker lære at tale med ånder? Og hvem kan man snakke med for at finde ud af det? Jeg tror, jeg vil undersøge det. Hjertelig velkommen til dig, Marianne. Tak for det. Det er en rigtig stor fornøjelse, inden jeg får lov at møde dig. Jeg har nu lavet nogle række spørgsmål, som jeg håber meget på, at du vil svare på. Hvornår opdagede du egentlig, at du havde de evner, du har? Jeg tror altså, det er ikke mig selv, der opdagede det. Jeg tror, man skal gå helt tilbage til min tid, på det tidspunkt, hvor jeg var født. For det var min far, der så hans far, der kom igennem, der fortalte, at jeg var nu blevet født, og Marianne skulle blive. Så man skal hele vejen tilbage til begyndelsen, fordi min far han var altså spiritist i 1930. Og min mor var så også ind til spiritismen, men på en helt anden måde. Hun kommer fra Nord-Norge. Så det er en medfødt evne, som jeg har haft. Okay. Hvad vil det egentlig sige at være spiritist? Det betyder simpelthen kun, at vi har troen på liv efter døden. Det er det, den står for. Hvis man sådan tænker lidt på åndeverdenen, kan du slå den fra, eller kan man sige, hvis man kan sige det på den måde, kan man slå den fra på en eller anden måde, eller er den der? Ja, det kan man altså godt, fordi at, altså for det første, det her at slå fra, jeg ved godt, at der er mange folk, der snakker om at åbne op og lukke ned og så videre. Det er jo for den kanal, man er. Ja. Men at slukke helt fra, tror jeg aldrig nogensinde, man virkelig kan. Jeg prøver på at rejse til Frankrig, hvor jeg er meget over på, vi har en gård derovre. Og der vil jeg helst ikke have nogen ånder, der kommer, men de sniger sig stadigvæk ind. Og så om aftenen en gang imellem, når jeg ligger og sover, der vil jeg heller ikke gerne se dem, der kommer de stadigvæk ind. Så nej, jeg tror ikke, at vi kan lukke sig af fuldstændig. Men jeg må altså lige indrømme og sige, at jeg gider altså ikke at snakke med dem hele tiden. Det kan jeg altså ikke. Så det er nok mig, der blanker dem ud, i stedet for, at det er den anden vej. Okay. Så, altså man kan man sige på den måde, at man har en form for kontortid? Det jeg prøver på at gøre. Altså i London, hvor jeg bor, ikke? Der har jeg klienter ind for, jeg tager kun to klienter om dagen fra kl. 10 til kl. 4, hvis jeg vil. Ja. Så kan der komme ind om morgenen, ind om eftermiddagen. Jeg tager ikke flere. Når jeg laver en demonstration i mine spiritistkirker, vi har næsten 1000 spiritistkirker i England, det betyder så, at jeg har en tid, hvor jeg skal tage min service eller min kirke, ting jeg gør. Den er så også sat ind i tider, jo ikke? Så alt er mere tider. Og derfra, så vil jeg altså meget gerne sige, som menneske, så er jeg bare Marion. Sex, drugs and rock and roll, skulle jeg lige til at sige, men det er jo den tid, jeg er kommet op i. Ikke? Ja. Så jeg skal også være den, der får lov til at gå ud i teater og biografer med min mand og spise og så videre, så videre. Ja. Så nej, jeg er ikke medium hele tiden. Okay. Man skal have et privatliv en gang imellem. Jeg skal gøre hele altså, tiden. Du skal have et privatliv. Ja. Det skal du virkelig, ja. Er der ånder hele tiden omkring en, eller... Ja, fordi at den åndelige verden og den spirituelle verden, det er en verden i en verden. Så man kan, det er forskellige frekvenser, vi er på, fra højere til lave frekvenser. Det er derfor, at man kan se ting hele tiden, hvis man vil. De fleste menneskerne tror, jeg vil se en ånd mere om aftenen eller om natten, hvor det er mørkere. Og det er også på det tidspunkt, hvor ånderne kan virkelig vise sig selv mere, end hvad de kan i dagslyset. Selvom jeg er trænet til dagslyset altså også. Men for eksempel en lille historie om min mand. Klokken den var måske, hvad var klokken 10 om aftenen? Han kommer rendende ovenpå, og så siger han til mig, vil du gerne have en kop te? Så siger jeg så, ja, det vil jeg gerne. Så render han hele vejen ned ad trapperne. Så pludselig kan jeg høre, at han snor sig til, og så snor han, så kommer han op igen. Og jeg kigger jo bare på ham, så siger jeg, it looks like you're seen a ghost. Så kigger han på mig. Ja, sagde han så. Nå, sagde jeg så. Hvem er dog det? Og fortæller han mig så, at han har set en pige på måske en 40-årsalderen komme lige igennem vores hoveddør med sådan rødt hår. Men sådan, hun sagde, han sagde, det lignede en natkjole, men en meget hvid natkjole. Da jeg så hende, jeg gjorde sådan der. Og hun som ånd gjorde
Sådan det. Så de begge to blev forskrækket. Han rendte ovenpå, hun for ud af døren igen. Så det er to verdener, der støder sammen. Så jeg tænker meget på, hvis de to verdener støder frem, vidste hun det så heller ikke, så min mand heller ikke vidste. Den måde. Se den der. Det. Ja. Og jeg har snakket med mange medier over hele verden om det her. Og de siger alle sammen det samme. Ja, det er frekvenserne. Det er virkelig frekvenserne. Den åndelige verden kommer en gang med at kigge på dig og ved ikke, hvor de er henne, og så forsvinder de igen. Og det har jeg altså mange gange oplevet i London og alle mulige steder hen, også når jeg laver demonstrationer. Så har vi haft en, der kommer fra Frelsens Herre, og kan ikke forstå, at vi ikke har hatter på, og der er ikke noget musik osv. Så spørger hun mig så, lige ikke så lang tid siden, hvor er vi henne? Så sagde jeg, du er i en spetiskirke her i Danmark. Hvad laver jeg her? Det ved jeg ikke. Hvor er det, du skal hen? Jeg er Frelsens Herre. Nå, den ligger lidt længere ned ad gaden. Forkert kirke. Så sender man dem lidt længere ned, ikke? Så der kommer altså også en gang med dem, som jeg siger, de kommer ind og aner ikke, hvor de er henne. Nej. Men de kommer, fordi jeg ved ikke, hvad der er tiltrækket dem. Din mand, han også... Tror han også sådan på det åndelige? Ja, det var på den måde, det mødte jo ikke. Så det gør han. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kunne have giftet mig med Simon, hvis ikke han havde den fælles tro, som jeg har. Selvom han er vokset op med altså helt noget. Han kommer fra en doktorfamilie, og alle sammen er doktor derinde jo, ikke? Så han nægter at blive doktor, men han blev healer i stedet for på sådan arbejder, ikke? Så det er to verdener, der lige har stødt sammen, men hvorfor ikke? Det skal jeg på, da. Man kunne jo godt forestille sig nogle gange, at hvad kan man sige, den videnskabelige verden ikke altid kan samarbejde med den åndelige verden. Det er sådan, hvad man hører. Nej, det tror jeg ikke på, fordi der har trods alt været videnskabelige undersøgelser de sidste 100 år. Så den passer altså ikke helt rigtigt. Nej. Vi har haft enormt mange videnskabsmænd, der har undersøgt det åndelige, både i Danmark, Island, Grønland, Finland, alle mulige steder henne. Ja. Nogle af vores største medier, som vi havde i Danmark i 1930-40-50'erne, er altså blevet undersøgt flere gange. Jeg tror, Anne Milone Rasmussen, som så ligesom 50 gange, Ejner Nielsen var det andet fysisk medium, der blev testet for, altså undersøgt igennem nok 60 forskellige videnskabelige undersøgelser alle mulige steder henne. Ja. Og tager vi så gennemsnittet, hvor meget de bestod de her prøver, så ser vi jo nok måske en 75-80%, og den er høj, og det glemmer vi. Hold op. Så vi har virkelig haft videnskabsmændene over, både fra Australien, New Zealand, i Tyskland og alt muligt andet. Og i dag arbejder jeg selv med alle mulige forskellige slags videnskabsmænd. De kommer ind til vores cirkel, de kommer ind og studerer, de kommer ind og undersøger det. Men det er nok også, fordi jeg selv har interessen i at gå ind og bevise lidt mere, end hvad der er. For jeg synes altid, altså vi har et udtryk på engelsk, der hedder seeing is believing. Lad os gå ind og lige prøve med den, ikke? Okay. Og så se, om vi ikke kan. Og selvfølgelig kan vi det. Vi har filmet den åndelige verden. Du kan høre stemmer fra den åndelige verden. Det er optaget på bånd i mandags. Så de er her hele tiden. Ja. Hvor længe har du egentlig sådan kunne snakke med de åndelige? Altså sådan rent professionelt? Jeg har arbejdet i spiritistkirkerne i England siden året, altså 1969. Det betyder 43 år, ikke? Så det er så lang tid, jeg har været indviklet og har arbejdet i spiritistkirkerne. Udviklingen for mig selv har jo gået igennem det, vi kalder vores cirkler. I en cirkel sad jeg i 16 år, i en anden cirkel sad jeg i 12 år. Så hvis vi begynder at lægge det sammen, så kan du se, at det er en stor viden, jeg har gået ind i. Så hvornår hørte jeg så den rigtige første stemme fra den åndelige verden? Det er meget svært at sige, for de har altid været der. Ja. Men måske dengang, hvor det blev måske lidt for meget for mig, det var da jeg var cirka 17 år eller 18 år gammel deromkring. Det var i København. Da vi babysittede en tantes, eller var hun bedstemors lejlighed i central København. Så vi skulle sove der om weekenden. Og hun havde jo rigtig store stole, og det meget tunge stole osv. Og vi sad jo bare der med vores øller og sad og snakkede lidt. Og så gik den pludselig lige om og skulle snakke om den åndelige verden. Mm. Og så var der en, der havde set en film, om man kunne bare løfte borde. Og jeg tænkte på, nå, kan man nu også løfte borde? Ja, det kan man godt. Så Susanne og jeg, vi sidder rundt om det her bord. Er der nogen her, der vil snakke med os? Jeg tror kun, der gik cirka 10 minutter, så løfte bordet så. Sådan der. Og de to andre, de rendte den vej. Jeg sad stadigvæk og holdt på bordet og sagde, kan vi ikke lige få det ned igen? Jeg sad bare der og holdt på det. Så hvis du snakker om, hvornår det begyndte med mig, jeg har så mange historier, jeg kan ikke fortælle dig, at hvilken en af dem er den historie, der fik mig til at høre den åndelige verden. Jeg ved det ikke. Det må jo være mange, altså det er jo, man oplever lidt af hverden gennem.
Ja, det har jeg gjort hele tiden. Jeg har oplevet meget, men det har været på mange forskellige planer, må jeg sige. Om du ser en levitation af et bord, eller du hører en uafhængig stemme, som også det hedder, eller du ser den åndelige verden, eller du er i kommunikation, fordi det er klarsyn, det laver. Det er alle mulige forskellige ting. Jeg tror ikke, at der er én ting i mit liv, der er det samme. Hvad ved man egentlig om åndeverdenen? Altså, jeg tænker sådan lidt på, for eksempel, hvor kommer man hen, og ved man, hvor man kommer hen? Det er et meget stort spørgsmål, fordi at der er mange, der ligger og stadigvæk roder med det osv. Der er mange folk, der sådan prøver på at forstå, hvad helvede og hvad er himlen osv., for det er jo det, den bibelske forklaring har givet os jo ikke. Ja. At der er et helvede, der er en hel masse ildebrand dernede, og så er der en himmel, hvor du sidder på en sky med en harpe, og der får du så lov til at sidde og være der i fred, ikke? Sådan det er. Og det er virkeligheden, eksisterer jo overhovedet ikke noget af det. Hvad der eksisterer af vores planer. Jeg tror, det jeg også siger det meget inde i Bibelen, i mit fars hus, af mange mansions, kalder vi det for rum eller et eller andet. Ja. Det er jo igen et sted, hvor der er forskellige altså lag, som det hedder. Så hvis du er for eksempel et menneske, der har gået rundt og myrdet en hel masse mennesker, så kommer du jo til den plan, hvor du tilhører på det tidspunkt. Jeg skal da ikke sidde her og bedømme nogen som helst. Der er en anden person, der dømmer, hvor de skal hen. Og så har du nogen, der går over, som er børn. Må man jo også tænke på, hvor går de så hen? Ja. Så jeg tror, at hvad vi skal virkelig tænke os ordentligt om, det er, at på den måde, som vi lever her, på den her jord, går vi så over på den anden side. Og siderne er simpelthen bare frekvenser og vibrationer. Det ligger i mange, mange lag. Altså, kan man sige det, kalde det på en eller anden måde en slags tilstand? Ja. Altså, i stedet for, det er jo ret, som du også siger, at der er mange, der tror, det er et sted. Ja. Ja. Jeg har altid haft sådan en opfattelse, at det er en tilstand. Mm. Det er også en tilstand. Ja. Men altså, når du kommer over på den anden side, for det sker ikke fordi, at jeg havde skrevet i en af mine bøger, jeg kan ikke huske, hvilken en det er bøgerne, som har solgt mange, mange tusinder herhjemme i landet, der skrev jeg netop med det her, hvor der var et tidspunkt, hvor jeg blev taget fra den her verden ind til den anden verden, bare for lov til at se på en meget lille plan. Og der var bare én ting, jeg må sige, at der var det meste for mig. Det var ikke bare de mennesker, der var der, jeg så. Men det var, farverne var helt anderledes. Og det var ligesom om, at man, når man kigger på en blomst, den vibrerede. Den sang til en. Altså selve farven sang til en. Og det er ikke så lang tid siden, at jeg har hørt, jeg tror han var australisk medium, der har haft den samme ting som mig, havde set det samme, og han fuldstændig fortæller det samme, som jeg har sagt. At han kom også ind i en verden, hvor farverne, du kan ikke engang begynde at beskrive farverne, de eksisterer ikke på den her jord. Men tingene, det vibrerer så meget, det er ligesom om, det har en sang med sig. Altså, det er meget svært at forklare. Og så læste jeg det igen af en, der har haft en nær død oplevelse, der endte op på det samme sted. Ja. Så hvilket niveau det er, jeg har været på, jeg er ikke klar over det, men så er vi tre af dem, der har været på det samme niveau. Så ved jeg ikke, hvor mange andre hundrede, der har været på det samme, eller tusind, der har været på det samme niveau. Jeg kunne forestille mig lidt, når man arbejder med åndeværken, som du arbejder med. Man møder meget skeptisk. Jeg tror, man møder mange folk, der ikke vil tro på det, fordi de tør ikke. Nej. Og det er helt anderledes. Ja. Jeg siger altid til mennesker, bare fordi du ikke kan se luften, betyder det så ikke, at du trækker vejret. Altså helt ærligt, ikke? Det er det her med, at folk skal lige have lidt mere en åben tilstand. Og hvis folk kommer, jeg tror ikke på sådan noget, det er mig. Og jeg spørger dem, jamen hvor lang tid har du undersøgt det for? Ja, et lille års tid. Jeg har undersøgt det i 43 år. Og ved du hvad? Jeg tror heller ikke på alt. Altså på alt, der sker. Det gør jeg da heller ikke. Det kalder på engelsk en healthy skeptic. Jeg går bare ind og kigger det på en anden vej. Alt, der skal ind i mit liv, det skal gentages 2-3 gange, før jeg begynder at sige, okay, det vil jeg lige prøve og se, om det så virker. Mm. Ellers så tror jeg da heller ikke på alt. Og hvad er en skeptiker? En skeptiker er en, der går ind og er åben for at undersøge. Ja. Men når folk bruger ordet skeptisk, de tror ikke på noget, sådan hele vejen igennem. Det er de ikke. Dem kalder vi en debunker, for de tror ikke på en smule. Du kan stå der og sige, at din morfar er her, og der er liv. De vil ikke tro på dem, de ser det i sig selv. Ja. Så man står jo bare sådan med hænderne op. Og ved du hvad, helt ærligt, skal vi alle sammen virkelig tro på det her? Altså, det tror jeg ikke. Altså, det er folks fri vilje, fordi de tror på. Det er folks fri vilje, om de vil være katolik, eller de har lyst til at være kristen, eller de vil være muslim, eller hindust, buddhist. Det er deres fri vilje. Deres tro ligger der. Ja.
Det er, sådan, det er simpelthen sådan, som det er. Det er deres tro, ja. Den ligger der i stedet for. Ja. Og ved du hvad, det er helt okay. Det er fuldstændig okay. Jeg er ikke her for at overbevise nogen som helst om noget som helst. Mm. Det er jeg ikke. Nej. Jeg ved bare, jeg har noget arbejde, jeg arbejder med det, og sådan skal det være. Mm. Jeg også selv, har selv interesseret mig rigtig meget for det her også. Så jeg kan godt lide det, og jeg tror også på det. Jeg tror, at det er, vi kalder det næsten, altså det er virkelig ikke en religion. Nej. It's, hvad vi kalder det på engelsk, a way of life. Det er, hvad det er. Det er en filosofi, der er indviklet i undersøgelse, der er indviklet i kommunikation. Jeg tror mange gange, hvis man tænker på spiritismen, så er den meget tæt på buddhismen. Lidt af den samme tankende gang med meditation og healing og sjælen og så videre. Ja. Det er i hvert fald ikke heller ikke en fordømmende religion. Det er det heller ikke. Nej. Vi går ikke rundt og fordømmer. Det er også noget, vi holder os fra. Mm.